Dag derude. Så jeg skulle sige, Søndag skal knejde. Satans. Og det er godt satans. Har I haft en god jul, eller hvad? Yes. Jeg har haft en god jul. Ja, og har I fået gode gaver? Nu ved jeg godt, at du ikke har fået gaver, Vilky, men... Ja. Man behøver da heller ikke gaver her. Man behøver da ikke heller ikke at få gaver, før det er en god jul nu. Nej, hvad med dig, Grav? Har du fået gode gaver? Det gør man faktisk, Bilking. Nej. Har du fået gode gaver, Grav? Det, ja. Det var godt. Det var godt. Har du fået gode gaver eller hvad? Ja, jeg har fået fine gaver. GG. Jeg er glad for mine. Ja. Er I klar til nytår nu, eller hvad? Ja. Ja. Ja, det er jo i morgen jo. Ja, det er i morgen, når Eller folk hvad? de ser den her. Det er i morgen. Ja, folk de ser den her, så er det i morgen. What? What? Bro, se ud i fremtiden. What? What? Har I nytårsforsæt, gutter? Nej, det har jeg sgu ikke lige. Jeg tror, det var sådan noget. Det er ikke noget, jeg tænker Det passer jo aldrig, det der nytårsforsæt. Det passer jo aldrig. Nej. Jeg har faktisk et, jeg ved, jeg ikke kan overholde. Hvad er det? Alkohol eller snus eller sådan noget. Ja, stop med snus. Ja. Det gad jeg Og fandme hver gang du siger, du gør det, og så går du der lige bagefter igen, og så siger du bare, jeg kan godt, hvis jeg vil. Og det kan jeg godt. Jamen, jeg kan gå flere dage uden det. Men det er bare fordi, jeg vil ikke. Nej, jeg kan også godt stoppe. Men du kan ikke. Du kan ikke stoppe. Stop lige nu her. Så giv din bøtte til mig. Og Det så kan stop jeg ikke, lige nu så her. man træster mig eller sådan. Nej, jeg kan ikke stoppe. Det kan jeg ikke. Nej, det kan du ikke. Men jeg gad godt. Hvad? Du kommer og skyde mig hver gang egentlig. Lige sådan en knæsk Okay, hver lad. gang. Nej, jeg skal sgu da ikke ryge i spil for det på grund af jer. Jeg kan godt gøre det, bare sige. For sjov, I guess. Bare for sjov. Hvad synes I om alle dem der har tænkt sig at tabe sig i løbet af deres nytårsforsæt? Som der bare ikke Det føler bare- skidt ved. Jeg føler bare, det var mod mig, den der. Det føler bare lidt, det var mod mig, den der. Jeg synes, det kan. Det er jo ikke, det er jo... What? Jamen, der er jo også nogen, der gør det. Ja. Kan vi lige snakke om det godt? Der kommer det mest største randoms 1. januar ind i et, træningscenter. Vi er sådan fucking weirdos. Hvad? Ja, at der altid kommer sådan nogle underlige typer ind. 1. januar, så kommer alle mulige underlige typer. Der er aldrig nogen, som træner før i deres liv. Ja, og så kommer... kommer de ud af 2 dage. Ja, jamen, de kommer ikke engang den 2. januar. Altså, der begynder de at sidde og spise chips. Altså. Ja, fordi det var, fordi, nej, min ben gør så ondt, her der. Jeg kan ikke på det, mand. Folk er bare ikke bygget nok til det. Eller det er ikke bygget ligesom mig, jo. Jeg tror ikke, Det er jo det ikke er fordi, ligesom de ikke dig. er bygget Nej, til de det. er Jeg tror bygget bare, det er som fordi, fodboldlæs. de ikke har mentaliteten til det. Ja, det kræver mentalitet at gå rundt med så mange muskler, det ved jeg godt. Ej, Så du læser dig selv. det gik ikke. Yep, det gør jeg i hvert fald. Yep. Nå, men har I så krudt til nytår, gutter? Nej, Nu er vi jo kun Det- færdige den 31. Som i øvrigt Ja, er fucking knaldperler. lort. hvorfor er det lort ikke? Altså, Det har er aldrig jo- jeg har aldrig forstået nytår. Jeg har aldrig forstået, hvorfor man gider fyre så meget lort af. Jamen, du ved, det er jo, altså, nu er der også, som ikke er så meget til den feminine side, vi kan jo godt lide noget, der siger bange, jo. Feminin side, bro. Hold nu kæft, bro. Hvad skete Du der er, med de døre? du er lidt feminin. Altså, Ja, Nej, det er mange år siden, det sprang, men derfor fyrer det stadig ikke. Ja, men altså, nej, altså, jeg synes, det er fucking lort, at vi ikke må fyre af. Altså, de legit presser det ud til, at det ender med at blive kriminalitet. Der er jo ikke nogen, der overholder det der med, at de ikke må fyre af fra den 27. af mere. Ja, der er nogen, der gør det. Der er Ja, der er nogen, der nogen. går til vandstil, ja. Jeg har da fået fucking stress nu, altså. Jeg forstår ikke, hvordan man kan få stress af det. Det er jo... det Ja, er når man bare- hører et bange, og så små lortunger, der løber, fordi de har fået sprunget min nabos postkast. Det kan du høre det der, gutter. Drenge, jeg lige sprunget på Gittes podcast. Wow. Podcast, hvad sker der? What? Sprung podcasten, mand. Altså, hvad sker der her, Herning? Altså, Ej, luftkraft. helt ærligt. Nej. Top 3 film. Drenge, kan lige Netto. Morgen. Ja, okay. Der mistede vi Hvad? Vilky. Det mener han ikke. Vi kører den selv. Det mener han ikke lige sådan der. Jo. Han, Så GG, mand.
Så er vi Hver tilbage eneste- fra vores, fra Vilkes Jeg er den juledag. eneste indvandrer, der godt kan lide. Ah, okay. Jeg vil gerne bare have nummer sulten. Oh my god. Nå, Det kan da have nummer sulten. hvor slap du fra? Ja, vi lige skulle netto. Ja, det er rigtigt. Var det en god tur i Netto? podcast. Jamen, jeg fik en Booster Lime. Stor edition. Booster Line over den grønne. Ja, lige i hånden. Okay, hvad er jeres yndlingsbooster? Jeg kan godt lide, du kalder det en stor edition. Ja, fordi jeg tænker de store grønne ting. Ja. Hit me up, Shrek, please. Oh my Ja. god. Ja. Yeah. Ja. Oh yeah. Oh Jamen, yeah. Oh yeah. Oh my god. Hvad er jeres yndlingsbooster? Det er Booster Lime. Er Lemonade. Du må tænke Monster Tube. Du synger originalen Monster Tube. Jeg er ikke, nej, jeg er ikke sådan rigtig til booster. Nej, han er ikke til booster. Du har sagt hvid monster eller sådan noget. Ja, hvis jeg Nej. skal drikke det, så skal Hvad det er være det, den der Twisted Lemon. Det er faktisk penge nok. Normalt er også okay, men... Efter jeg har fået, eller haft den der skide julekalender der, så er de der underlige smage, man aldrig nogensinde tænker på at købe, der er faktisk mange af dem, der sådan er okay. Hvad for noget? Af hvad? Jamen, jeg havde den der julekalender, hvor du får fucking mange forskellige smage med. Som man ikke så normalt tænker over at købe. Hvor jeg også Jeg bliver købte sådan... alle. Hvad? Jeg har købt alle booster. Jeg skal bare hoppe alle. Jeg har haft det som Pokémon-jagt, men jeg skal fandme bare have alle. Hold lige kæft, den der. Nå, men altså, den der melon der, nu ved jeg godt, den bliver fucking upopulær for at sige, men den er low-key fucking banger. Nej, melon, den er banger. Jeg kan ikke huske, Ikke sov på melon. Fuck, ikke sov på den. Det er den der med honningmelon Jamen, og for sådan real, noget ikke sov den. Det er den der gule, er det ikke? der. Jo. Jo, den er Jo, god. den er sgu ofte, den er fucking god. Ja, den er ikke helt dårlig. Den er lige til at ryge ned i kuldekælder. Kuldekælderen på hvad? Jamen, det er den da. Det er da... Ej, den er... Du Den kunne er bare have banger. en boost, eller hvad, i Netto, eller hvad? Hvilken? Ja, til Netto igen, eller hvad? Skulle du kun have en booster i Netto, var det det? Ja. Jeg booster Det smutter du midt podcast for, eller hvad? For at hente en Ja. booster. Jamen, Mhm. fair nok, altså. Jamen. 100. Gotta 10%. respect the game. Ja, don't hit the play, hit the game. Så du sådan noget spændende på vej ned? Det gjorde du sikkert ikke. Don't hit the play, hit the game. Nej, Vilke, han er ikke glad for at svare i dag. Sorry, jeg sad lige til YouTube, hvad? Altså, Jeg kan se YouTube. Ej, Nu holder altså, du. holy shit. Nå, drenge, for helvede. Så GG. Ja, Hey, yo, what Du up, sælger. dog? du sælger. Jeg sætter mig selv på gaden, ja. Hvad så? Har vi problemer med? Nej, jeg synes, det er fair nok. Jeg kan det ikke kunne passe. Fucking nørd. Hvad fuck sker der altså? Hallo? Nå, men kan vi snakke om, at træerne, de ikke har blade på sig? Real talk, hvorfor har de ikke det egentlig? Hvor har han mistet en update, eller hvad? Har han mistet en update, eller hvad sker der? Så hvad? Hvad fuck sker der til mål, om det kommer on? Nå, har I noget, vi snakker om? Et eller andet? Alting. Har vi egentlig snakket om top 3 film endnu? Hvad? Top 3 Nej, film top endnu? 3 film? Nej, det har vi faktisk ikke. Lad os lige finde på. Det har vi bare snakket om, at det tænker jeg lige på. Ja, det why? snakkede vi om dengang i... det gik meget galt for os alle sammen. Du snakker sådan, du er en katastrofe. Hvad sker der, bro? Det er ikke coronatiden, jeg slapper af. Grav, hvad er din top 3 film? Interstellar. What the fucking er det nu? Det giver jeg ikke til at forklare dig. Du må simpelthen se. Okay. Okay, sorry. Det er bare nogen, der rejser fra Og så planet har til vi planet. Wrath of Man. Har jeg aldrig hørt om. Er der aldrig mange? Og Fast and Furious Hobbs and Shaw. Ja, okay. Har der er vi vi- short? Ja. Altså, nummer 1 så har vi en stabil... hvad hedder... så er den tredje drage 2. Ej, jeg skal lige skifte ud, fordi jeg vil lige sige, at Cars, den ligger på top 2. Ja. Så Hobbs and Shaw, den skal ud. Altså, Ja, okay. det var sådan nummer 2 og til den. Cars, det er en banger. Nå, Altså, hvor mange der... nej, nummer 3 er en Cars, og så nummer 2 er det er det egentlig.
Det må nok være... Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, så jeg kan lige... Pas. Ja, okay. Jeg har en stabil top 3. Cars 1, 2, 3, og de kommer i samme rækkefølge. Ikke? Det var bare ikke helt nogle film i vildt. Altså, hvad? Det var lidt boring, det der. Fuck, det er det mest Jeg kedelige har... nogensinde. Jamen, jeg ser jo mest serier, jeg ser jo næsten aldrig film. Ja, come on. Okay, bro. Sin Kom vej med en ned. film. Ja, top 1, jamen det er 100% nok Cars 1. Altså, det skal det være. Og så har vi 2, der har vi... ja. Hvad fanden er der? Hvad er der overhovedet film? Altså, jeg ved, hvad min nummer 2 er nu. Altså, jeg ved godt, det her det er fucking sygt. Men min nummer 3, det er Titanic. Jeg kigger lige på callen. Jeg har aldrig set Titanic. Har det aldrig mig. Men jeg ved, hvad min nummer 2 Så er. græd du så den, eller hvad? Nej, det var mere fordi, at første gang jeg så den, det var sådan min forældres sommerhus og sådan noget. Det var sådan, du ved, det er selve hyggen, der var sammen med det. Så det var mere oplevelsen, det var i en film. Ja, Oplevelse. faktisk. Okay, slap af. Okay, hvad for noget rundt nu med det der oplevelse? Det vil jeg opleve. Det er næsten ved at være ulækkert nu. Drenge. Har I nu til at se drengerøv? Ja. Eller klassen, bro. Det Eller Hangover. Ja. Hangover, Hunger og et eller andet. Den der Hunger-version er fucking god. Den er fucking banger. Et af det i butikken. Hunger-version? Ja, Hunger... Ja, Hang og Hunger. For 1 eller for 2 eller for 3. Hangover, det er den her. Ej, kan vi snakke low-key Jackass? Nej, aldrig. Nej, ikke Jackass. Og det er straight out of Compton, bro. Compton, hvad sker der, mand? Nej, den er slukket. Nej, den er god. Den er bare... Så det kan du ikke helt på, Grav. Det kan du altså ikke. Det kan jeg godt. Gør det til sin film, der er pisse racistisk til at sige, så gider jeg ikke engang. Nej, jeg var også lige ved at sige noget racistisk. Det var... Eller det var jeg ikke. Den er blevet bandet med brød, jeg kigger over Twitch-chatten. Den er blevet bandet over alt nu. Men jeg godt til det, den hedder. GG. Ikke hvad? Hvad for en film? Hvorfor har du set en film, der hedder N-ord-film? 32. Den lyder spændende, okay? Den lyder spændende. Lad være med det. Altså. Hvad? Altså, det er crazy. fucking opkaldt den film, de er helt væk, jo. Prøv at tænke på, hvor meget de er blevet cancelled. 2024, men de står bare med en bøde på 750.000 og... Jeg tror, det blev cancelled 2016 eller sådan noget. Det er ligesom alle de prøver at cancel alle film, jo bare fordi, at man sagt, det er noget i. Du kan bare se et klon. De er også... Ja, de er vel cancel for alt muligt lort, jo. Ja. Fordi de har fremstillet prostitueret, eller hvad fanden det var. Nej, de har sagt en lille dreng tidsmand op. Ja. Nej, men altså, det er jo egentlig... Okay, hvis vi tager danske film, der har vi Klovn, der har vi... Det er jo ikke, altså, film med... Blinkende lygter. Nej. Den har bare aldrig set nu. De der mega gamle nu, de der også den der... hvad den hedder? Olsen-banden! Nej, lad være med det der. Altså, så var min controller så hårdt. Du sagde drenge, Lego City! Reklamerne, bro, det er film nummer 1, mand. Det er film nummer 1. Nej, ikke reklamerne, bare Lego City Boys. Men hvad er det, den der Lego hvad er det, den hedder? Nå, der arbejder den der. Ja, den der Everything is awesome. Den hedder bare The Lego Movie, eller sådan, gør den ikke det? Den hedder bare den basic. Den er low-key banger. Møder Batman og alt muligt. Møder bare Grav. Jo, den hedder bare Lego-filmen. Ja, Lego-filmen. Lego-filmen Closet Eventyr. Ja. Eller The Batman. Og Batman. Lego Batman, drenge. Lego Batman-film, den er fandme ikke så hate på. Det er den bare ikke, vel? Jeg har aldrig set og det er den bare ikke. Jeg har aldrig set den. Fuck, du kunne skyldes. Ej, du kunne bro. Det er en oplevelse for sig selv. Chill, sgu da lige, det er en film. Ja, det hvad så med sådan noget, som alle har snakket om i sit liv, som Transformers, og ikke 2007 Megan Fox. Bare Transformers. Så Transformers, de er jo banger. Jeg har set alle sammen. Jeg så alle sammen i løbet af en dag. Jeg føler bare, det er at folk læser bare alt for meget. Nej, de gør ikke. Nej, de er gode. Altså, de er... Altså, det er sådan nogle film... Nu, jeg kan aldrig nogensinde se film 2 gange. Jeg har set Transformers, Transformers. Transformers, der kan jeg godt se flere gange.
Men ellers så kan jeg synes, det er så røvsygt at sidde og se en film flere gange. Kan man på, hvor god film er. Det er ligesom So Hard, ikke? Og hvis man skal se den. Den har jeg set sådan 2-3 gange nu. So Hard. Nej, So Hard. Z-O-H-A-N. Ja, det har jeg godt set. Nej, jeg har ikke set. Jeg har hørt om Yndlingsactors, ikke? Yndlingsactors i filmen. Jason Statham. Mads Mikkelsen. Jason Statham. Aldrig hørt om, faktisk. Bro, hvad mener det er ham, der er den skalle, der er med i Fast and Furious. Nå, han var family. Ham der altid er sur. Så family. Det er Dom Nej, Toretto. nej, det er fucking Vin Det er, Diesel. ja, Vin Diesel, ja. Thomas Toretto. Okay, Jason altså, Statham, det er han- ham, der er den rige fra, hvad det hedder, England af i filmen. Har du aldrig set Fast and Furious? Jo, jeg prøver lige at lave mig et billede. han er i gang med at Jeg søge. prøver at gå ind og Han er google i- Jason Statham. Jason. Jason Statham. Han kan godt med det samme. Nå, ham der! Okay, nu er jeg med, ven. Nu er jeg med. Altså. Eller jeg vil sige, hvad hedder han nu? Hvad hedder han? Adam Sandler, bro. True. Han er også banen. Der er faktisk ikke nogen film, han er med i, som er dårlige. Actor i verden. Jeg har set Har du aldrig alle set film, film, eller han hvad er med siger i. Nå, det Jeg var- siger, jeg har set alle hans film, han er med i, fordi der er ikke en eneste, han er med i, som er lort. Jo, så skal... Nej, men det ved jeg ikke. Der er den der Father Son, eller hvad fanden er den hedder. Den der, hvor der han kommer og crasher hans bryllup og sover med mormoren. Ja. Ja, den er Ja, der fucking Drengerøv 1, 2, 3, og... Jamen, Der har ikke været nogen dårlige film. Nej, det har han ikke. Men jeg vil så sige, Drengerøv 1, 2 og 3, det er overrated. Nej, de er ikke. De er gode, de er fucking gode. De er gode, men altså... Nej, ikke noget altså. Nej, What? okay, jeg vil. Godt. Ja. Godt. Ja. Godt. I vinder. Undskyld. Selvfølgelig gør vi det. Altså, hvad vinder du ikke i? Ja, da. Præcis. Fucking own you, man. Du er ingenting. Bro, please. Altså, det er hold kæft. Jamen, sorry. Jamen, Skal altså... jeg- Ja. Bro, alle ved bare. Hvor kom vi fra inden Vilki, der han skulle i Netto og hente en booster, og det var det? Det ved jeg ikke. Det var noget nytårsforsæt. Kan det ikke passe? Jo, det tror jeg godt. Er der. Eller skulle vi til at starte på top 3? Vi tager bare lige... ja, at nytårsforsæt, det er faktisk... Det burde ikke være en ting. Ja, det er virkelig nogen, der holder det jo. Men der er jo ikke nogen, der overholder det. Præcis. Så det er irrelevant, om du har et eller ej. Vil jeg sige. Præcis. Så kan du godt sidde og sige, jeg starter en virksomhed her den første. Men Eller hvis nu skulle starte en virksomhed, hvad skulle du så egentlig være? For det er et reelt spørgsmål. Se, det er dybt. Det er faktisk low-key dybt. Jeg vil nok sige sådan, enten sådan en gartnerfirma eller sådan noget. Jamen præcis, det har mig gravet og snakke om sådan noget, du ved om sommeren, og så køre rundt og lave folks haver og sådan noget. Det er penge for gamle gør eller sådan. Eller jeg har jo nogle kunder, hvis det er. Altså, jeg har jo fucking mange kunder, der godt kan lide dem. Kunder, altså hvad mener Altså. du, bro? Nej, for jeg har arbejdet som gartner. Og så har han aldrig penge på kortet, altså GG. Jeg har arbejdet, bro. Nå, ja, selvfølgelig 100 penge. Jamen, har I sådan en drøm, som I altid gerne vil have skulle ske, men ikke sker? Pornostjerne. Som Real Talk pornostjerne. Ja, det sker i hvert fald ikke for dig. Jeg er ikke, der gider ikke på dig. Det var sådan en shrimp porn, bro. Helt ærligt, folk vil tænde på det. Hvad for noget hvad? Shrimp porn. Hvad fuck er det? Rejeporno. Du ved, fordi at han hentyder til, ja. Nå, ja. Ja, præcis. Den skulle jeg lige tænke på. Er det ikke det, skal jo lyde ud af drenge. Hvad er det? Jamen, har vi ikke alle sammen sådan en drøm, hvor der er vi bare sådan, du ved, det vil jeg gerne, men det kommer aldrig til at ske. Eller er det bare mig, der er underlig? Alle sammen har haft. Det er ellers DJ. Det er hver drengs drøm, seriøst.
DJ, det er jo ikke en hver drengs drøm. Og, Du er kendt. ja, nej, men det helt ærligt, jeg tror egentlig ikke, det er særlig sjovt at være kendt. Eller hvad? At være kendt. Til et vist punkt, tror jeg. Ja, præcis, fordi på et eller andet tidspunkt, så kan du ikke gå ud for din dør, uden at du bliver genkendt, og hvis du er ude at shoppe med for eksempel din mor eller sådan noget, Ja. må du ikke få billeder og sådan noget, eller hvis du er ude at spise med din mor og sådan noget. Du ved, folk de har ikke den der, de også kan huske på, at du har et privatliv. Men det har du vel heller egentlig ikke, hvis du er kendt. Nej. Så har man vel Altså, automatisk det er vel sådan fraskrevet sig officielt. delen i at, Ja. i at have et privatliv resten af livet. Man kan også bare gøre det, som Frank Ocean gjorde. Altså bare gå undercover, bare gå helt ned i gulvet. Helt ned underground. Altså, der er ikke nogen, der ved, hvor han er jo. Jo, han er nok i Ocean, ikke? Fuck, du må jo gå. Hvad? Han er i Ocean. Ej, har du overvejet at henrette dig selv lige nu her? Come on, mand. Nej, ikke helt. Kan man ikke det der, jo? Men nej, det er faktisk, jeg vil sige, det er svært den her gang at finde ud af, hvad familien skal snakke om, fordi vi havde sådan de overordnede emner sidste gang. Ja. Ja, Ja. ja, Ja. Ja. ja, Come on, mand. det er helt ærligt. Ja, ikke så på det, mand. Jeg sover, det gør jeg. Og det gør jeg specielt også i timer. Sådan engelsk, Timer? eller ja, dansk og engelsk, dengang jeg gik i Altså, du skole. går engang i skole. Nej, jeg siger, dengang jeg gik i skole. Hvor mange årtier siden er det? 3 årtier siden. Så nu synes jeg, det er ikke så meget. Okay. Vilki, kom, et eller andet, hvad skal vi snakke om? Kom. Hvad med, der hvor I var børn, hvad så I så gør det i YouTube? Så var vi lidt bedre. Robin Samse. Helt ærligt, jeg kan ikke engang helt bedre, for jeg går det præcis samme. Straight out. Det er det clown til. Okay, sorry. Oh my god, altså. Nej, jeg så fuck meget Robin Samse. Og det var hver dag. Så du var en grind for sig selv, så jeg siger det. Yep, og det gjorde jeg. Eller det var det. Det gjorde jeg. Hvad snakker jeg om? Hvad så du, Grad? Du synes sikkert engelsk YouTube. Ja, Robin Samse. Gjorde alle ikke det? Det tror jeg. Hvad er så jeres... Det der... hvad var det, den hed? Det der ekspedition, de lavede dengang. Robinson Edition. Nej, det er så et tv-program. Nej, det er rigtigt. Fuck mig. Okay. Jeg tænker bare på det. Altså, det var Minecraft sammen med... Og så var der også Gex, der så rigtig meget af. Hans Og Lens. læse med hatten. Ja, Pokémon Go. Helt ærligt. Ikke helt. Ikke helt. Der hater jeg, tror jeg. Jeg har været den største Pokémon-fan. Det kan du ikke gå i seng med dig, Elias. Det kan du ikke. Jamen, jeg har aldrig nogensinde set Pokémon Go videoer. Jamen, jeg burde gå i seng, det burde jeg. Ja. Blødt. Det kan da ikke passe. Har alle set det? Ja. Alle. GG, det er jeg sgu ikke. Jeg har ikke engang tænkt på at se det, tror jeg ikke. Du er bagud. Jeg er langt bagud. Men jeg tænker heller ikke, vi har ikke så mange emner egentlig nu. Så, altså, er det ikke bare det? Det er ikke. Eller hvad? Men mindre selvfølgelig har jeg noget meget vigtigt, vi snakker om. Har du noget vigtigt, Vilki? Ja. Jeg er nok den sidste, du kan frem til, at jeg har vigtigt. Faktisk, hvad er det vildeste, I har oplevet? Sådan surrealistisk. Hvor man tænker, what the fuck? Altså, ja, det er til sangen, det gør jeg ikke. Surrealistisk oplevelse. Du har et eller andet traume, du gerne vil ud med, kan nok. Kom ud med det, kom så. Det har jeg faktisk ikke. Jeg ved ikke om... Det er jo også lige med, hvad man kan tillade sig at sige, ikke? Nej, men jeg tror ikke, jeg har oplevet noget surrealistisk på den måde. Hvad har du så oplevet?
Jeg har oplevet mange ting. Jeg har set træer gro. Jeg har set... Nej. Bro. Her er gro, bro. Hvad der var for dag i dag? Hvad mener du? Bare sæt der i 15 timer, var det opdaget, at det groede en millimeter. En 100 del. Fuck, man. Prøv at høre, det er Der var altså det siden også... dag one. Der var det siden dag one. Jamen, Altså, hvad mener du, bro? Jo, det mest surrealistiske, jeg har oplevet, det var, at jeg gik på efterskole. Og så stopper jeg på efterskole, og så det næste hold, så snakker jeg stadig med nogle af dem, som der skulle gå der i det år. Og så det er faktisk nytår sidste år. Ja, eller så, det er jo så i år stadigvæk, men sidste år. Der er der så en, der vil have hans kæreste ud og sådan noget. Og så, det siger jeg ja til, at hun kommer ud. Og så ligger hendes sygesikring, det ligger på bordet. Og der står de første 4, eller de første 6 af mit CPR-nummer i. Så jeg tager det, og så er hun sådan, hvem har taget min sygesikring? Så er jeg sådan, der lå et på bordet, men det er mit, fordi at, så finder jeg ud af, at vi er født samme dag, en time fra hinanden, samme sygehus, og vores forældre har snakket sammen, da vi blev født. Der er ikke en navn på sygesikringen. Jo, men jeg kiggede jo bare lige hurtigt jo. Jeg var også... Det er sgu da det første, man gør, det er sgu at kigge på navnet. Det gør jeg sgu ikke. Hvordan kan sådan noget lade sig gøre? Jeg kigger sgu ikke på navnet. Men jeg tænker, jeg kigger bare på fødselsdagsdatoen. Fordi du ved, umuligt, der var en anden, der havde præcis samme dag, som jeg havde. Hvorfor kigger du på fødselsdagen på det første efterår? Det var det første, jeg lige så. Du ved, det står øverst. Eller nej, det er navnet, der gør det. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg kiggede på, jeg var også stiv på det tidspunkt. Ja, kig ind. Men det er nok What, bro, drikker? What? Shit, man. Holy. Men nej, det er faktisk nok det mest surrealistiske, jeg har oplevet. At jeg mødte min tvilling, uden at være en tvilling. What? What? Oh my god, altså, hvor er I toxic, man. Toxic, hvad mener du? Nej, jeg siger ingenting. Godt så, hold op. Bille, mig fortælle. Altså. Please. På hvad? Nej, jeg tænker, vi stopper den bare her med det, vi har. Og så... Det er om. Nå, men så vil vi sige tak for at se med til jer, som der har lyttet hele vejen til slut. Det er en af de værste podcasts, vi har lavet indtil videre. Men vi har også lige startet, og vi skal starte og slutte et eller andet sted. Så det bliver her. Tak for at se med. Ses næste gang.